Ja, ja, film mal da. Thank you.
kan du gå hurtigere? Sådan, det skulle da min knæ, det gik ud over. Ej, det er også bare ondt at sige, kan du ikke gå hurtigere? Nico. Rasmus! Nu vil jeg en førstehjælpskasse. Et lån, lige frem. Det lyder højt. Ej, det er bare din plads, der skal. Og så håber jeg. Ah! Altså ikke sprit, bare roligt. Det må man heller ikke. Sprit, hvis du er ind og sætter den. Hvorfor har jeg ikke kunne hoppe den før? Ja! Nej! Ja, den er skudt. Den er skudt, den der. I venter lige lidt. Nå, alle sammen, vi gør noget tansiv. Så jeg kan sige, at de andre giver noget flow. Vi kunne også godt tænke os, at det får lavet nogen til flow. Det gør vi ved. Så er det i kunden for en vanskelig. Fik du det? Sig hej til YouTube. Ja!